Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen til en lille, jeg ved ikke om man kan en vlog eller en update video. Men jeg er så snart hjem igen. Jeg har siddet hos min bror Psycho de sidste 4-5 dage for at passe hans kat Geo. Fordi du har dårlig mave, Geo. Du har dårlig mave, Geo. Ja, der har han. Han brækker sig. Udover det hele. Jeg har også min anden mis. Ligger derovre. Men jeg var til guldtuben i går, og det var mega fedt. Og forresten, jeg skal lige sige, at næste par dage kommer nok også nogle vlogs ud, fordi jeg tager på hotel sammen med Husum og Fausing, så der kommer nok en del vlogs ud og sådan noget der. Ligesom nu. Men jeg sad lige og kiggede på, vi var til guldtuben i går, og det var, jeg synes faktisk, det gik super godt. Mega fedt show var det hele. Og så kigger jeg i kommentarfeltet, og ser faktisk rigtig mange, der brokker sig vildt meget over den måde, det er lavet på. Og jeg vil sige, altså jeg synes også, det er sådan lidt, på nogle punkter kan det måske være unfair, at det seerne, der stemmer, fordi så er det bare dem med flest, der vinder. Den med flest subs, der vinder, ikke? Men sådan, hvis man gør det på andre måder, så du ved, det er bare svært, ikke? Så det er sådan, det er den eneste sådan fede måde, man gør det på. Og så er det selvfølgelig dem, der råber højst, og flest subs, der vinder, ikke? Men der er rigtig mange, der brokker sig over, for eksempel, at Armin, at han vandt, altså det var for dårligt, at han vandt Årets Gamer. Fordi at han har bare en masse pigefans, så de stemmer bare op. Og han er ikke rigtig gamer og sådan noget der. Men nu skal man også huske på, at det er jo Årets Gamer. Og Armin, han startede faktisk ud med at lave rigtig meget gaming på sin hovedkanal. Og så langsomt har han flyttet sit gaming over på hans second kanal. Og så nu laver han ikke gaming på sin hovedkanal mere. Så han lavede faktisk gaming til at starte med. Og så er der også rigtig mange, der brokker sig over, at det kun er den for Splay, der vandt. Men nu skal man også tænke på, at der er rigtig mange mere over Splay, at rigtig mange af de store, der er over Splay. Og de laver sygt meget collab sammen og alt sådan noget der. Så jeg vil sige, det, altså, der er ikke noget at skulle brokke sig over, fordi det er sådan lidt, selvfølgelig altså. Men så kan man sige, så er det altså næste år, og nu ved folk, at der kommer et awards show, det kommer garanteret også næste år. Og så er det bare at stemme på det, man synes, der er fedt. Jeg har for eksempel ikke, jeg har jo lagt en Instagram ud, hvor jeg sagde, at jeg kommer til guldtuben. Men jeg har ikke sagt sådan, hey, stem på mig, stem på mig, stem på mig, det kunne jeg godt. Ja, jeg ved ikke. Jeg synes bare, det er ikke så fedt, at folk brokker så meget. Altså, jeg synes, det var mega fedt, og jeg håber så meget, at jeg kommer på guldtuben næste år. Men lad være med, at alt for meget brok, det synes jeg ikke. Det var et pisse fedt show, og jeg håber, det kommer ikke næste år. Jeg så Booper, det var fedt. Det var bare en lille vlog og en lille update. Som sagt, så kommer der vlogs ud næste par dage. Håber, jeg har en god dag. Jeg sveder sygt meget, fordi det er bare varmt i dag. Skal ud og nyde det gode vejr.